Så er det blevet søndag. Vi er samlet til demo her. Der skulle gerne komme nogle flere stykker her om 5 minutter. Så vi er ved at nærme os demo for børnenes vilkår, barnets tag. Find them! Find them! Ej, jeg tror, den er fint som her. Den er også til at holde, ikke? Ja. Hvad er det, at fingrene igennem her? Sådan er det lykkes. Det lykkes. Det er voilà. Op i tanken. For Danmark! Vi har fået nok! Yes! Ja! Yeah. Ja tak! The world will know free people stood against tyranny. Det er nemlig rigtigt. Vi vil blive husket. Og alle andre er jo samtykker, kollaboratører på en eller anden måde, eller totalt uvidende. Så der starter afgang. You know what I mean. Hej Maja. Hej. Vi skal huske altså alligevel, vi skal ikke rumme folk. Vi skal faktisk vise kærlighed. Og så er... Ja. No regret. Ja. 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 Vi skal vise kærlighed og sammenhold. Og fri vilje. Ballonger med her. Martin havde ballonger med, så... Men jeg tror, jeg vil undlade at hæve stemme i dag overfor folk. Selvom det er fristende at sige til dem, wake the fuck up, Copenhagen, altså, vågn nu fra filen op. Men altså, jeg tror hellere, vi går med kærlighed, og så... Jeg tror, at sidste ende, det er dialogen og den tone, hvordan vi ikke hæver stemmerne. Jeg tror virkelig, det er, hvor vi ikke hæver stemmerne, men taler pænt og blidt og sødt. Jeg tror bare, det på længere sigt er den rigtige... Det er sgu en rigtig strategi. Men det går for børnenes rettigheder stadigvæk. Børnene er alt. Barnets tag har altid en rolle at spille. We've done it all before, and now we're back. We can't be small. You know what?
så drevet af her. Så vi kommer lidt rundt omkring på downtown Vesterbro i København. Sådan. Tak for det. Okay. Vi elsker positive vibrationer. Positive reaktioner og ansigtsudtryk. Se lige, se, hun står og filmer herovre. Ja. Kræv friheden tilbage. Sådan. Tak. Tak. Se vaccinen. Sig nej til fascisme! Det er uhyggeligt, hvordan man kan ødelægge en befolkning, som er så identitetsløs i København. Altså, det er simpelthen... De har mistet Gud i dem selv. Nej, tak til min idé. Og sig nej, tak til massetesting, diskrimination og vaccination af raske mennesker. Så er vi tilbage. You can stick your new world order up your ass. You can stick your new world order up your ass.